Hvis du vil modvirke mistrivsel og mobning i dit barns skole, så er der især fem ting, du kan gøre. Du kan opfordre og opmuntre til, at børnene leger på kryds og tværs, og de laver aktivitetsaftaler for alle i klassen. Du kan opfordre dit barn til at blande sig, når andre krænkes. Tal ikke negativt om dine børns kammerater. Indfør en social fødselsdagspolitik og mød frustrerede forældre åbent og lyttende. Læs mere om forældreråd, trivsel og antimobning på hjemmesiden.